Where do we goings? We goings to universe. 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 First universe, motherfuckers. Dragón. Yeah. Yeah. Dan First Universe. Der regner. Det er is. Nej, det er is. Der er ikke meget plads, hva'? Det skal ikke være bred. Er du næsten for bredskulørt, ikke? Jo, jeg skal gå sådan lidt skråt. Hvis ikke har opdaget det, så er vi i Danfoss Universe. Isak viser rundt, han har været her før. Vi har lige set et eller andet videoshow, og noget lyn har vi lige været inde at se. Og noget lava. Og Ava er pludselig gået på. Ava er lidt bange for alle de her lyde og larm og sådan noget. Nu går vi videre. Let's go. Og så gør det.
Oh shit, man. Og den var lang. Øj. Der kravde en ild. Det er også min første is i år. Du sagde, jeg kan ikke lide is. Ja, når du smager din is, så er det god. Tak for min meget spørgsmål. Det var det, jeg tog til. Let's go home.